hvis vi skal se, hvor var der noget overhovedet noget formelt ud fra lejligheden? Altså nogle ejendele? Nej. Nej, vi lavede kun at, redde os selv. På det tidspunkt er der ikke ret vores ejendom. Det er i nabobygningen i stuesalen. Og der er en strand på imellem de to bygninger. Så vi kan faktisk gøre, vores opgang men senere får vi fat i sin topkonstruktion, og den vej kommer flammerne med vores lejlighed. Og efterfølgende har der så været stadig til at hjemme op og gennemgå vores lejlighed, fordi det er helt primært fiktionsværdige for sig skylder.